Lorenzo, han er blevet bedre. Ja, men det hjælper ikke, hvis vi ikke har en tier, som kan aflevere bolden ordentligt til de andre. Nej, og I mangler en centerforsvar og nogle reserver også. Hvor er de henne? Jeg siger jo til dig, det er en tier, vi mangler. Tag det nu bare helt roligt. Der skal nok komme nogen. Her er vandet. Jeg håber virkelig, de kommer snart. Godt gået. Rigtig godt! Amadeo, hvordan ser det ud for Lorenzo? Hans psykiske parametre er inden for normalen. Hans puls, kalorieindtag og alt andet er perfekt. Udholdenhed 630, stress 80%. Ja, det lyder godt. Sig til, hvis du har brug for noget. Godt, drenge. Husk, hold godt øje med, hvor Lorenzo er, så I kan få spillet ham fri. Hvem er den fyr der? Jeg aner ikke, hvem han er. Lad os hjælpe til. Okay. Hej, Francisco. Kommer du derhen, Vito? Ja, men jeg havde lidt problemer med bilen, og der var næsten ingen skilte på vejen. Men jeg er ude ved banen nu. Jamen, fik du set ham knægten? Ja, og den er god nok. Han er helt utrolig. Han er lige, hvad vi har brug for. Har du talt med ham? Nej, for kampen er næsten forbi nu. Men der er en til. En angriber, og vi skal bruge en nier. Nej, vi har en nier i forvejen, Lorenzo. Ja, men ham her er næsten lige så god, som han er. Nej, jeg har ikke budget til to spillere. Tag ham, vi har brug for nu, og så må vi se på det med ham den anden. Okay, Francisco. Jeg tager mig af det, når kampen er færdig. Okay, ring til mig senere. Kom så, drenge, kom så! Hallo! Frispark til Lorenzo! Bliv i muren, og ikke noget med at hoppe. Lidt til venstre! Hey, drenge. Kasketten, hvor er den? Drengene lagde den over i din bil, patient. Åh, det er godt. Åh, nej, jeg gik glip af kampen. Mormor, hvad laver du her? Jeg havde til at trække ud hen i bageriet, men skal jeg nu finde på undskyldninger for at se mit yndlingsbarnebarn spille? Eftersom jeg er dit eneste barnebarn, så må jeg være din yndling. Jeg har taget nogle osteboller med til jer. De er lige taget i år. Dem elsker jeg. Hvordan gik det? Og endnu en gang. Rækker publikum hænderne op og jubler over Alarm og Sekos store triumf og det fantastiske spil fra holdet Sia Gabo! Kom lige her over en gang, Gabo. Hvorfor? Jeg må have repareret den trøje, for ellers tror folk, at du er nummer 0 og ikke nummer 10. Tak, mormor. Lad os komme afsted. Se Disney 11 på Disney Channel.